Det tror jeg altså også kan komme til at gøre ondt på FC Midtjylland, så er det ikke en kamp, jeg vil smide særlig mange penge efter, fordi den kan altså gå begge veje, den her. Det bliver nemlig et meget interessant opgør mellem to mandskaber, som sagt, det omvendte opgør 2-1, men altså heller ikke tabt i de seneste 11 opgør, de to klubber imellem her. Drejer måske lang hjørne, men bliver reddet derinde af Nikolaj Larsen, får den tilbage, Anders Drejer, ikke offsides, og hjørnespark til FC Midtjylland. Ja, det her, han kan, Jens Lys kan juste. Drevet med bolden, god aflevering til Drejer, og en ganske glimrende afslutning. Prøver at dreje den over i det. Ivander, der sparker hjørnesparket, drophjørnet. Bæreste område her, Svetchenko, som er stærk afslutning her, men Drejer var det med højrebenet lige på Nikolaj Larsen. Ivander med en god bold til Drejer. Den ligger videre, det er et godt angreb her. Midtjylland spiller den virkelig godt rundt. Og en god mulighed. Paulinho, der kommer med udvendig på, for at give det lidt mere stemning. Det er så noget, man kan vælge til og fra ind på Viaplay. Måske mulighed her til Kabar med en stor chance, men han skyder lige på Nikolaj Larsen. En kæmpe mulighed til. Glemmer det igen, at kan juste det. Drejer med højre benet. Det er godt indlæg til Kabar. Og så stor chance til gæsterne. Ja, det er ret vildt, han ikke får prikket den ind. Nej, det er en gigant chance, men det starter altså igen ved Jens Lys Kajuste, der tager det her drive op i banen. Fint indlæg. Og den der chance, den er kæmpe enorm. Ja, han er ikke offside, kan vi se. Unieka med gigant chance, men det starter altså igen ved Jens Lys Kajuste, der tager det her drive op i banen. Klasse af Scholz over til Drejer. Drejer tilbage til Kabar. Kabar stod der, så scorer han! Så i Kabar, så lykkes det endelig for ham at få lavet en pind. Det er lang tid siden, han har fået scoret. Ikke siden midten af november måned, hvor han lavede 2 mål mod FCK. Men nu... Ikke rigtig nogen, der går til ham og sender den her sukkerbold med så meget fart afsted til Drejer. Og det er godt, han scorer der, fordi ellers så tror jeg, at det er Mabil, der kommer i løb lige bagved ham. Jeg tror også, han råber på den. Men det der, det er altså godt. Vender på en tallerken nærmest derinde, den store mand. Mabil sætter far på, drar vi gerne have den i dybden. Eva Mabil tilbage til Evander. Han har et godt spark, Evander. Viser det også her, men god redning. Nikolaj Larsen. Hurtig omstilling fra FCM. Ja, og Evander fra den position, selvfølgelig skal han prøve der. Fin afslutning i Midtjylland, og nu kan han blive sendt afsted. Ja, der er fart nu i Atanga. Han får mulighed her. Han er lynhamrende hurtigt lige kommet ud af banen. Atanga afslutning! Jesper Hansen, han redder i første omgang. Og i anden omgang er det Ole Andersson. Det Midtjylland hold. Tempoet fuldstændig gået ud af den her fodboldkamp. God bold frem mod Mikkel Andersson. Yttergaard. Han har altså en advarsel, og så ryger han ud. Farvel og tak til Ulrik Yttergaard Jensen, der fik en advarsel efter 35 minutter. Og så er det reduceret til 10 mand. Nærmest fuldstændig umuligt her. Og med en advarsel, så er det måske ikke det helt rigtige at gøre det der at hive fat i Michael Andersson. Man står med indlægget. Jesper Hansen ud og piller bolden ned. Og her bliver så flot af Jens Moe og ind. 1-0 sejr til FC Midtjylland over FC Nordsjælland. Topholdet viser virkelig